Og så meget smiler jeg, når nu, at der er helt tomt på den her side inde i den hvide hal. Og lastbilen er fuldstændig pakket. 9 tons skoleborer og tøj, vintertøj, som kommer afsted. 62 paller, 9 tons, alt sammen doneret og givet væk her i Danmark, sådan at udsatte familier, børn, ældre i Østeuropa kan få gavn af det. Helt fantastisk. Helt vildt. Det er helt vildt. Er det ikke din? Har det været din? Er det ikke din? Har det været din? Hvor du giver high five. Og yes.